Henrik Rosenstjerne, du er stifter af Center for Moderne Arbejdsliv. Hvad fik dig til at gå i gang med det? Jamen, det var sådan i bund og grund en kunde, jeg havde, som sagde, vi har en kvinde, der er gået ned med stress, og vi har haft hende i terapi, og vi tror ikke på, at det virker. Hvad har du af muligheder for at finde ud af, hvad vi kan gøre, når der sker det her for vores medarbejdere? Og så udviklede vi i fællesskab den her måde at arbejde på. Så den kommer ud af praksis, udviklet sammen med nogle kunder over lang tid. Og fordi den er udviklet via praksis, så ved vi også, at den virker i praksis. Og den her måde at arbejde på, kan du forklare, hvad er det? Hvad gør man rent faktisk? Jamen, helt konkret, så laver vi kun aftaler med virksomheder. Vi laver ikke aftaler med enkeltpersoner, fordi vi vil have et samarbejde med virksomheder, der kan se nytteværdien af det, vi laver. Og det vi gør, det er, at vi har en indledende samtale, hvor vi finder ud af, hvad søren er det, man er ramt af. Og hvis vi vurderer, at man ikke er ramt af arbejdsmæssige betingelser, eller at det er noget privat, så sørger vi for, at de mennesker, som er ramt af noget andet, end det vi kan hjælpe med, de får en anden hjælp, end den vi kan give dem. Og hvis man er ramt af noget arbejdsmæssigt, så sørger vi for at udrede det her, og når vi laver den udredning, så laver vi en handlingsplan, som vi går tilbage til virksomheden, sammen med den her medarbejder, og sørger for at blive implementeret i virksomheden. Og når I går tilbage til virksomheden, hvad betyder det så for de forskellige folk rundt på en arbejdsplads eller i en organisation? Ja, først og fremmest så betyder det jo, at medarbejderne kan komme tilbage, fordi vi hjælper med at skabe en ramme. Men det betyder jo også, at den leder, som er den nærmeste leder, får mulighed for at finde ud af, hvad er det for noget, jeg skal hjælpe med. Hvad skal jeg gøre for at sikre, at den her medarbejder kan blive i arbejdet, og hvad skal jeg støtte og hjælpe med i den første tid. Og så betyder det jo også, at lederen får en indsigt i, hvad er det, man bliver ramt af på den her arbejdsplads, så der er en mulighed for at forebygge, at det kan ske med andre af kollegerne. Nu har vi snakket sådan om virksomhederne, men hvad tænker du om Danmark og sådan os alle sammen? Jamen, jeg har da en stærk bekymring, fordi det, som alle undersøgelser viser, det er jo, at det her det er et stigende problem. Og fordi det er et stigende problem, så er vi også nødt til at finde ud af, hvad kan vi gøre ved det. Og vi er nødt til at udvikle nogle praksisformer, som kan håndtere det ude i virksomhederne. Så er vi også nødt til at finde ud af at få noget forskning, som dokumenterer, hvad det er, der foregår, og som vi så kan omsætte til praksis. Så tror jeg også, der er et politisk niveau, som er nødt til at gå ind og træffe nogle beslutninger om, hvordan vi håndterer de arbejdsmæssige belastninger, som rammer videnarbejdere. Fordi vi er jo på vej til at udvikle os til at være et servicesamfund, og vi har mange flere servicearbejdere og videnarbejdere, end vi efterhånden har industriarbejdspladser. Og industriarbejdspladserne, de er meget regulerede. Det er videnarbejdet ikke.